jeg har den her drøm, der ikke vil gå væk. Den kommer bare tilbage igen og igen og igen. Undskyld, men er det bare for at fortælle mig om dine problemer, du gerne vil med? Så skulle jeg specifikt netdate psykoterapeut, der får os bare 875 kroner i timen. Du det er fuldstændig vanvittigt at spørge om. Men jeg var lov til at fortsætte sig, uden at afbryde sig. Ja, afbryder kørselsbrugere altid så meget. Gabriel og Elias, jeg er ikke jeres biologiske far. Jeres rigtige far hed Evilio Thanatos. Evilio, han er jo lidt af en legende på øen. Han bor stadig op på det der gamle sanatorium der. Kan jeg hjælpe? Jeg søger Evilio Thanatos. Hvem er du? Hans søn. Jeg er også hans søn. Vi kunne godt bruge lidt hjælp. Far, han er virkelig ikke rask. Der er rigtig mange dyr. Men du skal ikke være bange. Det går ikke rundt på dem. Der er jo god plads. De er jo vant til at lægge æg, skal du tænke på. Jeg sagde du noget for meget, hva'? Vi øver os jo bare, indtil vi møder nogle piger, ikke? Og det skulle du ikke have sagt. Det sidste der, fy for sat. Der er slet ikke nogen af dem, der har den samme mor. De døde alle sammen, dengang de fødte os. De gamle her, de kalder Evilio for dødens pølse. Ja, humoren, den er sådan lidt en til en her på øen. Der var en høne. Den havde koklov. Hold kæft! Han har da fået det fuldstændig forkerte ben ud af sengen. Der sker nogle forandringer nu. Vi må begynde at kommunikere med hinanden. Kommunikere med hinanden? Ja. Hvad fanden mener du? Og så skal vi også stoppe med at sove sammen. Nej, nu stopper det. Hvad nu, hvis der ikke er nogen, der gider være sammen med os? Den var god. Det er da et ganske udmærket udvalg. Nu kommer der en. Han har set dig. Hvad var det? Det var bare en kanin. Der var et kraftstejle med en stor kanin.